Der er så meget at fortælle om Husqvarna Epic, som er den her lækre maskine, jeg sidder ved. Og det jeg lige vil tage en del og indvie i nu, det er at bruge broderi-guiden, som ligger i maskinen. Når vi tænder maskinen, har vi denne her startskærm. Og vi er inde i Joy of Advisoren. Joy of Sewing står det for. Og her vælger vi så broderi. Så har vi muligheden for at fortælle maskinen, hvad stof vi skal sy på. Jeg skal måske sy mig en ny syrenfarvet bluse, så kan jeg vælge det som baggrund. Og i nogle tilfælde skal man sætte flere ting op, og der kunne det være godt at have grid, altså det der hedder tern på skærmen. Og når man holder fingeren inde, så kan man gå ind og fortælle, hvor store skal de tern være. Skal det være i centimeter, eller skal det være i inch? Det springer vi nu lige fra igen. Vi sætter ingen grid på lige nu. Så har vi muligheden for at vælge en teknik. Der er en masse forskellige broderi-teknikker her, som vi kan blive guidet igennem. Og hvis vi nu for eksempel tager applikationsbroderi her, så har vi muligheden for at vælge forskellige typer applikations, om det skal være med satinkant, eller det skal være med rå kant. Nu vælger jeg den her med dækket kant. Det der så popper op her, det er alle de broderimønstre, der er i maskinen, som passer til det projekt, vi skal lave nu. Så det er alt sammen bygget op på den måde, som vi kan se hernede i filmen, med applikation af et ekstra lag stof. Vi bruger guiden hernede i bunden, eller hvor vi nu vil have den til at ligge. Det kan vi jonglere rundt med, sådan som det nu passer os bedst, at have det i toppen af skærmen eller i fuld skærm. Og så har vi så muligheden for at læse trin for trin, hvad vi skal gøre. Først en materialeliste, der fortæller, hvad vi skal have af trykfødder og rammer, applikationsstof, forberedelsen helt fra, hvordan vi sætter broderenheden på. Vi vælger et motiv og trykker Go. Og gør klar til at sætte maskinen til at brodere. Her viser den så, at når vi har monteret stoffet i rammen, vil den lave den første lille stikning, så vi kan sætte vores applikationsstof ind. Og vi bliver hele vejen guidet igennem, fra hvornår maskinen stopper, og vi skal klippe det overskydende stof af. Og afslutter her med at have broderet hen over det nye applikationsstof. Så den mulighed har vi her for at få en guide til, hvordan vi bruger de forskellige broderiteknikker. Så når vi har valgt vores broderimotiv, så er vi klar til at lave et applikationsbroderi med vores guide.